er vi på vej ned til Eriks Corner, hvor Frank han har skudt en lille hjort. Han har ikke set den, så vi skal lige have fundet den først. Den ligger på den anden side af åen. Det er ikke noget problem. Det er lige hul herover, så mine støvler de er godt fuld af vand. Så lige det skridt til bagsiden af våde. Så kommer vi ud på Eriks Corner. Og jeg kan se, hvor den er skudt. Den ligger derovre på hjørnet nu. Ja. Den er bakke nu. Jeg kan ikke se de andre. Ups. Hvad? Ja. Nu må jeg holde enden af stokken. Bare hold enden, så jeg har noget at holde ved. Frank. Ja. Vent lidt. Ja. Du vil ikke have dit kamera. Ej. Så. Der har det hele. Tak. Jeg smutter sgu i hul herover. Fyld støvleren op der. Jeg smutter i hul op over der vi kom ned af. Ja, de tør sgu nok komme hjem. De kommer du vej i tørtumler.
Ja. Jeg ser hele vejen ud her, Niels. Ja. Det var langt, så skudt ham halvanden 200 meter. Det er sgu ikke den. Her er blød. Nej. Nej, det er jo bare blomst. Ja, for helvede. Okay. Ja, det ligger derovre. Ja. Jo, jo. Jo. Jeg har aldrig set en gaffelhjort. Nej, det er heller ikke. Det er aldrig, Det kan også godt være, det er en seksender, det er derfor. jeg har aldrig nogensinde set den sat op så. Nej. Det er op som spids, og så er det som regel. Ja, så ligger der måske en lige på. Jamen, det er en seksender. Tillykke med det, du. Ja. Ej. Ej. 8 ender sgu. Hold da kæft. Det er sgu da noget her, mand. Den er helt kul sort. Ja. Ja. Gratulerer. Gratulerer. Tak så mygge. Det er dig gaffel. Ja. Ej, det var pral. Jeg hørte om en gaffelbøsning. Ej. Hold da kæft. En 8 ender. Tillykke. Tak så mygge. Så er ugen jo fuld. Nej. Det er store dyr. Ja, det er meget stort. Det er en meget stor krop på ham der. Ja, det er det. Det kan jeg godt se. Det er det. Hold da fast. Ja. Det er sgu da en fin hjort, hva'? Det er da godt nok noget, der vil noget. Ja, han er sgu da flot. Hvad Jeg fanden var da også glad, dengang den røg ned. Ja. Det ryster over hele kroppen. Ja, Ja. jeg fik bukkefeber. Ja. Ej, nu må du vente med det der. Nu er det første også. Sæt dig. Tag nu og vælte. Nej, nu er det først. Nu må du Lige vente. vælte med den der. Ja. Ja. Det kan vi sagtens. Niels, hvis du har så optaget. Jamen, jeg skal have min styr på det her. Nu må du vente. Okay. Ja. Det duer ikke, det der. Hvad så? Jo. Og så en hånd længere nede. Frank, kan du ikke komme lidt længere frem? Det ser dumt ud. Nej, det er fint. Så ser han meget større ud. Ja, netop. Det er det. Det var ikke det, men det var på den måde, du holdt den. Hvorfor det? Ja. Så fandme flot. Bedst. Ej, for søren, hvor er jeg glad. Ja, fint sort, var. Ja. Ja, han er flot. Ja. Han er stor i kroppen. Det er han sagde. Tag lige nogle billeder med hans her. Så kan jeg styre mit egen, nemlig. For jeg kører video. Okay, Niels. En video. Ja. Og nu du skal til at brække den, så kører jeg video til du er færdig med det også. Ah. Så kan du få en video. Ja. Kan du lige komme op?
Du tager lige... Nej, Frank, ved du hvad, du skal tage billeder med dit kamera først. Nu slapper du fandme lige af. Du skal sørge for at tage nogle billeder nu. Ja, men nu, jeg kan sgu kun bruge et kamera ad gangen. Nu slapper du fandme af. 4 på hver. Ja. Det er godt nok. Det kan ikke laves ret meget bedre. Nej. Det kræver, at du kigger den her vej, og ikke laver alt muligt andet, hvis jeg skal tage billeder af dig. Okay. Tager du lidt med... Ja. Nej, få den der. Ja. Så koncentrerer du dig igen. Ja. Blå. Ja. Tillykke med det. Tak så meget. Det er meget, meget flot. Jeg er glad. En flot uddanner, det er jeg også. Ja. Tænk sig, nu har jeg... Du skal stadigvæk kigge, hvis jeg skal tage billeder. Jeg kigger på dyr. Hallo? Ja. Skal jeg tage billeder? Ja, jeg kigger. Så koncentrerer dig. Ja. Så er det bra. Ja. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Sådan. Det er fandme det store. Den er stor. Den er kæmpe stor. Altså dyr, kroppen er stor. Ja. Horn er ikke så stort, men det er da flot horn. Sort. Ja, den er flot. Ja. Den er flot. Ja. Nå. Den er rigtig flot. Ja, jeg stod derovre. Derovre ved træet der. Ja. Ja, det er fandme. Nå, stod du derovre? Ja, jeg stod helt derovre. Derovre, helt nede ved hjørnet der. Ja. Fordi så kunne jeg se hele vejen op. Ja. Jeg havde god vind, hvis de kom gående der. Ja. Og det havde jeg jo også her, Niels. Ja. Det var jo også fin vind. Ja, for katten. Så hjælper Martin lige dig, så videofilmer jeg. Ej, det er godt nok en stor krop. Ja. Der er noget kød med det. Nå, nu er vi i gang. Kan du huske, hvordan du var her fra dag? Kan du huske, hvor modbydeligt du var? Ja, han får meget svært ved at få nogen til at hjælpe sig. Ja. Men det her, det er egentlig ikke bare én flaske her. Det er karton. Ja, det er gennemblødt, også i tæren jo, fordi han... Fordi jeg ved, hvordan det bliver. Ja. Det kommer vi her i. Sådan. Nå, så skal vi til at se på varerne. Der er sgu ikke noget at se, det kan komme i gang. Det er kun... Sådan, den er klar til halsen. Nej, det er han i hvert fald ikke. Jeg skal om på maven. Skal om på røgen. Hvad fanden gjorde jeg sgu da? Det kan jeg ikke. Hvorfor kan du ikke det, når jeg kan? Du skal da slappe. Jamen han kan lige godt, han tager bare lige ved det var aldrig. Vend ham. Hvad? Det kan jeg ikke mere. Hvad er det for noget? Men du kan sgu da ikke få det som på en skolebænk. Det er sgu da i naturen, det her. Ja, det er sgu. Det er også derfor, jeg tænkte, jeg gider sgu ikke gå derover, for det, og så kommer I til at holde vent deroppe. Og hvad så? Ja, for det tager tid, det her. Jamen, du er nok nødt til lige at tage ved så. Jamen, det skal jeg også. Hvad skal jeg tage? Jamen, stod han op på ryggen. Ja. Nej, du skal dreje hovedet den anden vej så, Frank. Drej hovedet den anden vej. Den vej. Og så til ryggen. Ja. Det er ikke til det her. Nej. Skal jeg lige have bagbenene med? Ja, det kan jeg ikke. Nej, Frank skal gå hen og tage bagbenene. Sådan ja. Den ligger dumt her i hul her. Ja. Så ryk ham lidt ind over dig, Frank. Så er du kommet i gang. Så er du kommet i gang, ja. Stå og hold her. Jamen, jeg holder her. Jamen, det får jeg ikke, når jeg skal i gang med den kniv. Hvad snakker du om? Du er da slagter. Hvad fanden? Det er bare væk med alt det der. Jeg har skudt en gaffel. Ja, måske en gaffel. Næste gang så er det en elefant. Han har ikke godt nok taget gas på os, der vil lå. Ja. Er han skudt deroppe, Frank? Jeg har skudt den lige mellem forbenene. Ja, det kan jeg se. Det døde han altså af. Ja. Det skal jeg da lov for. Det er satans fin hjort. Ja, det er godt nok en flot hjort.
Jeg er så glad. Alle har skudt hjort på det her hold. Det er fint med noget. Ja, vi har ikke kunne høre, at du er skudt. Det har jeg ikke. Nej. Og så skal I lige skære, ikke for mig, skæren er så tæt på indialeren som overhovedet muligt. Sådan så, at... Jeg har været i gang her med nylderen. Ja. Det kommer han ikke mere. Nej, den har han ikke noget at bruge til mere. Han lugter ham her. Ja. Ja. Så det brunsten er i gang. Den er nok begyndt, ja. Ja. Ikke for mig, skæren er så tæt på pilleren som muligt. Det er der ikke noget at sige. Nej, men det vil de ikke have. Det er derfor. Hvorfor? Jamen, det ser tosset ud. Det er, når de skal op med. Jeg har fået så mange skæld ud for det, for det gør jeg altid. Jeg tager bare ved at skære af. Det har ikke noget at sige. Det er mere hygiejnisk. Ja, det er meget mere hygiejnisk, ja. Det vidste Frank ikke. Han var alene. Jeg skulle nok arbejde. Ja, det tror jeg ikke. Han har jo også forberedt på, at han har handsker i lommen. Det er et stort skus. Ja, det er et. Det er godt, vi kender ham til næste år. Ja, ja. Der skal vi ikke have kniv med. Nej, det er unødvendigt. Vi har slagt Hvad det for? Ja. Så ringer vi det bare efter Frank. Ja. Er det noget lort med ryggen? Jamen, jeg fik smelt det, men det går da. Du kan bare sige, hvis du ikke kan klare det, skal jeg nok gøre for dig, Frank. Det er mere, når vi skal rykke lortet ud. Ja. Han skal have lov at prøve, det har han jo heller ikke. Så får vi lige se, om vi kan det. Bare Martin, han skal også have lov at prøve. Han har jo ikke prøvet at stå og skære i sådan en stor dyr. Nej. Det er også det er hans første. Ja. Som hans første dyr, så er han nødt til selv. Så du skal lige have lidt på. Ja, og i panden. Ja, det skal han. skal have kryds i panden. Du skal da få den anden det skal du da. Der er ingen vej udenom her, så vi skal få dig fotograferet med blod i panden. Sådan, ja. Nej. Så Martin, så vipper vi en bare ned. Så kan jeg tage mellemgulvet på den side der. Så kommer vommen ud sikkert nok. Hvis vi er heldige. Jeg passer på, der er vand dernede i. Der lå en så også rigtig her. Ja. Det har jeg også gjort for dig. Ja. Sort, den er. Ja, meget sort. Jeg troede, du skulle have en udstabel, når du skyder sådan en stor en. Ja. Bare giv dig god tid, Frank. Du står på ryggen. Du behøver sikkert jav. Det forandrer ikke en skide. Nej. På en halv time mere. Jeg tager lige det her ud. Maven, så kan vi vippe den rundt. Fordi så er det nemmere at skære mellemgulvet, hvis den ligger på den anden side. Ja. Men de er godt i stand, dyrene herovre. Ja, de er. Det er de. Nu skal jeg... Ja, hvis du giver mig benet der, så skal jeg tage ved. Giv mig benet, hvis du kan det, Frank, så skal jeg tage. Det er godt nok, ja. Så skal vi se. Her. Det kan jeg ikke holde. Det forandrer sig ikke en skid. Nej, så er det. Se, sådan er jeg jo som kammerat. Står og holder for dig. Jeg står jo ikke med hænderne i lommen. Nej, det er fint, som du gør det.
det kan være, det er nemmere. Det kommer ud nu på den anden side. Hvad vil du nu? Vi bliver fra bare ned igen, så løber vi ud af sig selv. Vent, hvis jeg skal køre. Jeg kan ikke springe som en kakelak. Nej. Så det ligger bedre der. Så er det nemmere at komme til. Du skal ikke gå for voldsomt til værks. Nu sker det. Det ved jeg også. Det skal ikke noget ryggen, når der er ondt i ryggen. Nej. Vi skal. Vi kan tage hjertet med hjem, så den lever. Og vi henter den. Så kan vi ligge. Okay. Kan vi ikke ringe efter ham? Jeg ringer, vi ikke får fat i ham. Nå. Yes. Det her var skønt, du lige er her. Ja. Jeg prøver lige igen her om lidt. Han er flot lever.